skulle stave det. Åh nej, det er forfærdeligt. Magnus og Myggen, I må hjælpe mig. Den væmmelige heks, Rumlekost, har stjålet min tryllestav og gemt den et sted i Paradisparken. Og jeg er fanget hernede, indtil I har fundet den. Nu skal I høre, hvad I skal gøre. I skal finde alle de ting, I kan, og give dem tilbage til de dyr, der savner dem. Bagefter vil dyrene hjælpe jer, og det bliver nødvendigt. Lad mig se. Det er jo et brev til Frode Flagermus. Se, en næsehue. Ja, tag den med. Se, Magnus, et lagen. Lad os bygge et sandslot. En nød. Se, en sut. Ja, tag den med. Nå, et spejl. Kom bare nærmere, mine små venner. Hjælp, et spøgelse. Et par dykkerbriller. Nu har jeg jer. Skrald. Bare folk ville huske at bruge skraldespanden. Et håndsvæk. Hej, Bastian B. Du arbejder hårdt, hva'? Ja, og honning er lige straks færdig. Jeg kan ikke huske, hvad jeg mangler. Vi må lige vente lidt. Jeg tror nok, jeg mangler mit spejl. Her er dit spejl. Tak. Her er en nål til jer. Se, en kost. Bare det ikke er heksens. Nej, det tror jeg ikke. En lutterterning. Jeg får hønset ud. Det ser farligt ud. Kan man gå derned? Hvem man bor her? Der bliver jeg fortrækket. Hej, Magnus. Har du noget til mig? Her er et brev. Et brev fra min fætter i Amerika. Tak, Magnus. En pind. Hov, Magnus. Hvor skal du hen? Her er jeres terning. Tak. Tusind tak. Der er nogen, der har smidt noget skrald. Det er papir.
ned en slags hjelm. Prøv at se, hvad vi har fundet. Hurra! I skal have ned hver til jul. Magnus, der er noget i tønden. Hej Magnus og Myggen. Det var her, vi kom ind, dengang vi kom til parken. Tak for radioen. Nu er jeg hjemme og hører musik. En pet. Jeg har noget til dig. Ja, men jeg... En pet. Jeg har noget til dig. Kom, Magnus. Lad hende arbejde i fred. Den er allerede fuld. Hvad er der i? Det ligner en næse. Tag næsen med og put skrattet i. Se, en rævstige. Hej, Susan Solsort. En nøgle. Han er her. Harald, hvor har du dog været? Kom til mor her. Det var et par bukser. Åh nej, er klokken så mange? Jeg må videre. Halløjsa, en saftig muldvarpesteg. Ha, tak. En pet. Det er jo jordbær med fløde. Nu er han glad. Se, hvad vi har fundet. Namme, namme, namme. Nu skal der guffes. Hej, Ule. Ligger du og snokker? Tusind tak skal I have. Kan I også finde min bog? Tusind tak skal I have. Værsgo, Kalle. Jubi, du fandt min bukser. Okay, så drej på det. Kasse, hvad er hun tom? Har du noget mål at tage fat? Er det denne her? Åh, tusind tak. Vi er meget tilfredse. Jeg er alligevel heldig. Der kommer aftensmaden jo. Yes! Stejlt! En pet. Hmm.
er den. Tak skal I have. Hej, Bastian B. Du arbejder hårdt, hva'? Ja, og honningen er lige straks færdig. Tak for blomsterne. Nu kan julegaverne få flok. Det her må være din nissehue. Tak for nissehuen. Jeg skal huske at sige til julemanden, at I er meget flinke. Det er stigen op til vores hemmelige hule. Det er vores hemmelige hule. Vores fiskestang. Nej, jeg hader hvidløg. Se det huletræ. Det må være der, heksen har gemt Fyns tryllestav. Se den store hund. Den får vi aldrig væk alene. Se den store hund. Den får vi aldrig væk alene. Magnus og Myggen var nødt til at lokke hunden i det hule træ væk. Ellers kunne de jo ikke få fat i Fyns tryllestav. Myggen havde fået den gode idé, at de skulle lave en kattedukke. Måske kunne de få hunden til at løbe efter den og imens snuppe tryllestaven. Så gik de i gang. Alle dyrene i parken hjalp til. Ulrik Ugle fangede Konrad Kat, så de rigtig kunne se, hvordan kattedukken skulle se ud. Anton And havde et stykke stof, og mens alle de andre også kom med en ting til kattedukken, samlede myrerne fyldet. Susan Solsort lovede at hente tryllestaven. Bare Magnus og Myggen fik lukket hunden væk. Nu skal du se, hvad der skete. I er bare alle tiders. Nu er parken reddet. Nej, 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 nej.